Når det så er, at du løfter din kettlebell på den her måde, så kan du enten have den i det, der hedder rack-position, der den ligesom hviler her ved siden af brystet. Og her igen, der kan du både have armen, altså hånden åben og hånden lukket. Og det du så kan gøre, det er, at du kan bruge dit greb, det her med at åbne eller lukke hånden, til at forstærke aktivering af musklerne i din bevægelse. Så når du for eksempel gerne vil have kettlebellen op over hovedet, så kan du klemme til om håndtaget herfra, og det forstærker din muskelaktivering i din overarm. Og hvis du så åbner hånden en lille smule herop, så vil du mærke, at du faktisk forstærker stabiliseringen omkring skulderbladet. Så på den måde kan man egentlig styre lidt, hvor man flytter fokus rent muskulært. Hvor er det, man har brug for lidt ekstra støtte, lidt ekstra boost. Om det er ved at klemme til og stabilisere ved at åbne hånden lidt.